og lige op. Skyde, ikke? Ja. Jeg kan da ikke stå sådan her. Kom så, dreng. Jesper, hvorhenne? Dorito 1, Snake! Sådan, mand! 4! Hvor er han? Joachim! Hvor er de? Back center! D5! Okay, tryk på den for højre, for helvede! Der er point. Der er point. Skide godt det der, dreng. Godt spillet, dreng. Godt spillet. Jeg er klar igen, hvis det er. Jeg skal bruge... Vil du ind og spille igen? Ja, klar. Ja, så løber jeg ind og spille. Er du klar? Kom nu, skal jeg over. Nogle mangler pot, jeg har en pot. Jamen, to. Jeg skal lukke på den her. Så tag min, hvis der. Nej, jamen, jeg skal have kugler på og sådan noget. Jeg var en tanke, hvis der. Du tager lige en kasse med op, hvis du kan, Chris. Ja. Smut! Luft! Nej, der var en tanke. Det er altså ikke lige til at fylde luft på den her også, så man kan... Jeg lader i gang. Jeg er stor, ikke? Prøv at have ro på. Jeg vil med at snakke med andre eller noget i øjeblikket. Vi skal have fokus derinde. Ja, tak. Hej, pots begge to. Ja. Hvor så? Så er det 2 mand i break over i den side her. De gik bare gong. Det var pissegodt.